I søen her, der ligger der næsten 1 km søslangen. Søslangen, som er udlagt her i 7 lange strenge, som bliver samlet over her, den bliver brugt som energikilde til at forsyne en varmepumpe, som vi skal bruge, som producerer varmen til Knivholt Hovedgård. Søslangen her på Knivholt er en af de første, som man i dagens Danmark har fået lov at udlægge i en sø. Grunden til, at man er lidt, at der ikke er så mange, der har fået lov til at etablere søslanger endnu, det er, at man skal være sikker på, at man ikke ændrer på naturen, og at naturen ikke lider overlast i forbindelse med det. Og det er jo det, som projektet her skal være med til at kaste lys over, og derfor bliver fuldt meget nøje. Og ud fra de erfaringer, vi har nu, har det overhovedet ikke haft indvirkning på miljøet omkring søen og i søen, og det har heller ikke haft indvirkning på biotopen i søen. Så vi tror på, at det bliver en måde, man vil komme til at se fremadrettet også omkring varmepumpeløsninger. Når du har en varmepump, hvor du henter energien fra, udlagt i søen, det siger jeg næsten sig selv. Alternativt kan man som på det naboanlæg til hovedbygningen herovre, har vi slangerne udlagt i jord, hvor man så henter energien fra jorden af. Alternativt kan man også lave det, der hedder en luft til væskevarmepumpe, og der er det så luften, man henter energien fra. Men alle tre dele er anvendelige. I næsten alle henseender, uanset om du udfaser gas eller om du udfaser olie, så vil man ved at etablere varmepumper ligge på en besparelse på ca. 50%. Det er lidt forskelligt fra anlæg til anlæg, og hvilke muligheder man har for at nedlægge enten sine søslanger eller sine jordvarmeslanger, eller om man henter energien fra luften af. Så søslangen, det tror vi absolut er den bedste løsning.